Jamen, mange tak, fordi I har valgt at sætte tid af til at komme her i aften. Jeg er lige nødt til at fortælle om en sjov episode, jeg havde for lidt siden nede i studieklassen. Jeg var lige ude på Men's Room, og så jeg lige kom ind, så hører jeg en stemme, der siger, hej med dig. Vi kan godt, der er sådan flere rum, ikke? Og så kan jeg er en hævslig mand, jeg kan ikke være anden bekendt og sige, hej hej. Så siger han stemmen derinde, hvordan går det? Jo, siger jeg så, det går der nogenlunde. Det næste, han siger, det er, jeg skal nødt til at lægge på den idiot inde ved siden af, der snakker med. Jeg har tænkt mig at fortælle med humor og positivitet om, hvor syg man kan blive i sindet, og om hvordan jeg kom tilbage til et super godt liv. Og fortælle lidt om nogle ting, jeg gerne ville have vidst, inden jeg blev så syg, som jeg endte med at blive. Så jeg måske kunne have taget mig sammen til at stoppe, fordi jeg kunne ikke finde ud af at stoppe. Jeg maser bare videre. Hvordan jeg har lært nogle af en hel del af mine begrænsninger. Hvis der er nogen, der har været med i nogle projekter, hvor sådan beskrivelsen fylder mere end 1 dag 4 ark, så er det ikke noget for mig. Så bliver det kompliceret. Og lidt om, hvordan det er gået til, at jeg nu har levet af at smøre maling på lærreder. Jeg plejer at sige, at jeg køber nogle lærreder, så fylder jeg med kærlighed, og med det helt, så kommer der nogen forbi at købe. Sådan en lille smule om min kunst, og hvordan jeg har prøvet at markedsføre den. Hvorfor tilgivelse tit virker bedre end tilladelse. Det må bare ikke udvande. Og hvorfor min hobby har i mange år været at bruge rigtig meget på hotel. Og hvordan jeg har glædet af det. Jeg har fået lavet et liv, hvor jeg tit bare lige var mig i armen og tænkte, wow, hvordan fanden lykkes det? Og jeg nyder det virkelig. Nå, da jeg var allermest syg, så ville I alle sammen være sprunget i luften, når jeg så på jer. Så syg mig, ikke på den, men i sindet. Det var ligesom, jeg levede med 2 opfattelser af virkeligheden. I den ene kunne jeg godt se, at folk og verden fungerede ligesom den plejer, men i den anden, der sprang folk i luften. Hovedet det hoppede af, indvoldene væltede ud, og jeg gik i dem på knæene. Pludselig oplevede en masse andre skrækhistorier, som jeg ikke faldt spor af. Det er helt vildt, så meget sindet kan drille en. I får lige den korte version af, hvordan jeg havnede der. Altså efterfølgende så har jeg fundet ud af, at det var langvarig stress, som gjorde det. Man kan holde til mange ting, men på et tidspunkt, så er der nogen, der bliver så slidt af det, så hjernen den går i udu. Min ekskone og jeg, vi havde en virksomhed, hvor vi i 14 år lige pludselig var der op på 20 ansatte. Jeg aner ikke noget om ledelse, jeg aner ikke noget om design, jeg aner ikke noget om kunst, jeg aner ikke ret meget. Jeg tosser bare rundt. Og jeg var kommet i jeg startede med at ville være købmand. Jeg ville importere interiør fra producenter rundt omkring i verden og sælge til danske butikker. Og jeg fik lukket min ekskone med til Frankfurt, hvor vi så købte en kollektion og prøvede at vise på den danske brugskunstmesse formand. Der var sgu ikke, der ville købe det, vi havde fundet ud af det. Så efter et års tid, så spurgte banken, om ikke jeg skulle finde en anden hobby. Men så kom jeg til at tegne en kollektion selv. Og det gik. Jeg ramte den lige i røven. Det var skide heldigt. Det var dengang, det var bøjet i jern. Og vi var så nogle af de første, der lavede et engros og solgte til butikker. Så rimelig hurtigt så blev vi kontaktet af en indkøbskæde i Tyskland og spurgte, hvorfor ikke vi udstillede i Frankfurt, så deres medlemmer kunne se det design og de produkter, vi lavede. Jeg tegnede det hele, og vi fik alt sammen produceret i Danmark, primært i fængsler eller på produktionsskoler, hvor unge mennesker skulle lære at arbejde.
Så derfor kunne vi producere til fornuftige penge, så vi kunne sælge det igen. På den der Frankfurt-messe, som er en af Europas største, der var der på daværende tidspunkt en venteliste på 8 år for at komme ind. Men det var den rigtige gut, vi var kommet til at snakke med. Fordi han sagde, I skal sgu ned og opstille, så mine medlemmer i vores indkøbsforening kan se det. Og jeg sagde til ham, der er 8 års ventetid, det kommer til hvad? Ja, nu drikker jeg jo kaffe med hende, der bestemmer. Så allerede næste sæson, så havde vi en stand dernede. Og det hyggede vi os gevaldigt med at gøre vores bedste for at lave nogle fine stande. Så rimelig hurtigt, så kom de fra Paris med som det objet, og spurgte om ikke vi skulle have en stand i Paris også. Og jeg kunne ikke få det stort nok eller vildt nok, så det skulle vi da. Udfordringen var selvfølgelig, at det kostede cirka 0,5 million per messe, inden man får fløjet dem, der bygger, og alt udstyret, der får leje messestanden og får sælgere ned og sælgere hjem igen og hoteller og alt det der. Så lige pludselig så havde vi nogle budgetter jo, hvor vi typisk startede over på formand. Det kostede kun 300.000, så næste uge fløj vi til Frankfurt og bygge en stand op. Og derefter fløj vi så videre til Paris og bygge en stand op, så vi havde brugt 1,3 på forhånd, inden vi havde solgt så meget analysesdag eller en du eller noget, ikke? Så det blev meget spændende. Meget spændende. Og det var så det, som jeg begyndte at blive slidt af. Fordi det kunne jeg åbenbart ikke holde til. Jeg havde besluttet mig at stå for design, salg og messer og strategi, og min ekskone tog sig af resten. Det var ligesom om, at jeg efterhånden fik svært ved at træffe beslutninger, ligesom om der var nogle ledninger oppe i hjernen, der ikke fungerede, som de havde gjort tidligere. Og jeg begyndte at blive mere og mere stresset. Og jo mere stresset man bliver, og jo færre beslutninger man tager, det er sådan selvforstærkende, ikke? Så vokser bunkerne på bordet, og man bliver mere og mere rundtosset. Jeg begyndte at få ondt i kroppen alle mulige steder, og jeg gik til lægen, og kroppen er jo så smart jo, så når ikke man vil lytte på det ene, så finder den på noget andet. Så jeg havde ondt i maven, jeg havde ondt i ørerne, jeg havde ondt alle vejen, og hver gang jeg kom til lægen, så siger han, du fejler ikke en skid. Nu har jeg tjekket dig, og alt fungerer som det skal. Du skal nok bare lidt stresse. Det må der så give ham ret i, det var jeg sgu nok. På det tidspunkt, der synes man jo, at hvis man var stresset, så skulle man motionere voldsomt og hårdt. Det har aldrig rigtig været lækkert til mig. Nu har jeg på det sidste om heldigvis ændret det til, at man anbefaler at få et Netflix-abonnement. Det passer meget bedre. Da jeg havde det rigtig skidt, så hørte jeg så om et kursus i selvhypnose. Det vil jeg gerne advare imod. Nå skider det. Men en god bekendt fra brugskunstbranchen fortalte, at det havde virkelig givet ro i hendes sind, og hun havde lært at ligesom indkodet i sig selv, hvordan at hun kunne få et godt og roligt liv. Så jeg tog med på det der kursus, og jeg er sikker på, at hvis ikke man er lige så blød, som jeg åbenbart var, så kan man til at få meget glæde af selvhypnose. Jeg havde bare ikke så meget glæde af det, fordi det handlede om, at man skulle lære at tælle sig ned i underbevidstheden. Når man så var dernede, så skulle man indkode, at man var på et super lækkert sted, samtidig med, at man skulle prøve at forestille sig, hvad man gerne ville tænke, når man var det sted. Fordi så kunne man fremadrettet bare tænke på det lækre sted, så ville man kunne styre, hvad man tænkte. Jeg forestillede selvfølgelig, at jeg var på sådan en lækker bounty-strand med mennesker i badskørter og drinks med paraplyer og ting og sager. Og knap var jeg ankommet, før der var en klapperklang, der bed ud efter mig. Det var jo ikke planen. Så jeg markerede og sagde til instruktøren der, det kører ikke så godt, det var forkert. Så siger han, det er fordi du er amatør, du er lige startet jo. Nu må du lige tage dig sammen og gå dybere ned. Så det gjorde jeg så. Så var der 2 slanger efter mig. Det måtte jeg fortælle ham jo. Ej, nu må du tage dig sammen, sagde han.
så lykkedes det mig at komme så dybt ned, så der var en hel ormegård, der var ude efter mig. Og jeg var ikke smart nok til at kunne afbryde kursus og sige, det duer ikke for mig, nu smutter jeg. Nej, jeg blev der alle 3 dage, så det blev bare værre og værre. Og samtidig med, så rejste jeg stadigvæk rundt uanset hvor dårligt jeg havde, så rejste jeg stadigvæk rundt i verden og besøgte kunder. Jeg kunne huske, blandt andet, så havde vi solgt nogle ting til det der KaDeWe i Berlin. Og det skulle jeg da ned og besøge og se vores varer i vinduerne. Og så tog jeg videre til nogle søde kunder, vi havde fået i Paris. Maison de Famille i Rue Saint-Sulpice. Det er det vildeste, man kan huske. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle i køkkenet i går, men for længe siden skulle besøge den der. Og der stod jeg så og ventede på indkøberen, som også ejede stedet. Og så begyndte jeg bare at svede, og hjertet bankede, og skuldrene kravede helt op og klemte om ørerne, og tænkte, nu dør jeg kraftigt. Så jeg blev så bange, så jeg løb ud af butikken. Jeg vinkede lige til ham i indgangen, for han kom så. Og jeg har ikke set ham siden. Jeg løb ud på en café og sad og rystede og tænkte, nu er livet slut. Det var mit allerførste angstanfald. Og når ikke man har prøvet at have sådan et før, så bliver man jo bange. Nu her, hvor jeg ved, at angstanfald, det går som regel over i løbet af timen under kvarter, for mig i hvert fald, så har jeg fundet ud af, at jeg får stadigvæk lidt ind imellem, at det er bare med at byde dem velkommen og sige, nå, der er jo igen din labbe. Det er mega irriterende, men jeg ved, at hvis jeg bare byder dig velkommen og ikke bliver bange for dig, så forsvinder du igen. Fordi de tanker, man er bange for, de vokser jo, er i hvert fald min erfaring, og så kan de blive virkelig voldsomme. Det er faktisk ikke længe siden, jeg sad på en café, og så fik jeg sådan en angstanfald. Så sagde jeg til min kammerat, jeg sad med, nu bliver jeg sgu skidt, jeg tror det er angstanfald. Men kan vi ikke bare sidde og hygge? Du fortæller bare nogle flere røverhistorier, og så sidder vi og hygger. Så i løbet af 10 minutter, så var det klinget af igen, og så kunne vi spise videre og hygge os. Det er meget skægt, som det er, ikke? Men dengang, der blev tankerne vildere og vildere, ikke mindst fordi jeg var skide bange for dem. Og til sidst så jeg, at jeg tog liv af min familie i mine tanker. Den aften tog jeg ikke være derhjemme mere. Jeg kørte ud på Slagelse Psykiatrisk Hospital og sagde, jeg er bange for, at jeg kommer til at gøre noget. At jeg tager liv af min familie i løbet af natten, hvis jeg lægger mig til at sove. Jeg er bange for at gå i søvn, jeg er bange for alt. Så vil jeg sidde og sige, at den er tosset. Du får et værelse her. Og det er jo ellers svært efterhånden, fordi de er så overbelagt af alle vegne. Så man skal virkelig kæmpe for, har jeg fundet ud af, for at få en plads på psykiatrisk afdeling. Men det fik jeg heldigvis. Det var faktisk lidt ærgerligt, at jeg havde det så skidt, fordi allerede den første formiddag, da jeg mødte ind til frokost derude, så troede de, at jeg var den nye overlæge. Det havde været lidt sjovt, hvis man havde haft overskud til at give nogle diagnoser og udskrive noget af. Men det var jeg ikke lige i humør til. Og nu er det nogle år siden, så det mindede faktisk meget om det der, da jeg blev indlagt. Det var faktisk nogle af mine kammerater. Og vi stod på række 2 gange i døgnet for at få piller, og vi skulle vise, at vi havde slugt dem. Der var også lidt underholdning. En af mine kollegaer havde fundet på, han havde den overbevisning, at han skulle røre ved muren hele tiden, så han gik med en finger og rørte muren og gik afdelingen rundt. Det tog et kvarters tid, men mindre der var åbent ind til en af stuerne, fordi han kunne ikke slippe jo. Så var han ind bag ved sengen. En anden af mine nye kollegaer, stod og diskuterede med et juletræ til juletid, og lovede det der juletræ, nu skulle han nok til at opføre sig ordentligt. Fordi jeg kunne godt se, at det kunne ikke blive ved at gå. Det var den samme som en aften, hvor Falk kom med en ny kollega til os, og de kæmpede lidt med at få ham overtaget til at komme ind på afdelingen. Det så opdagede ham med juletræet, at nøglerne sad stadigvæk i ambulancen.
Så han fik startet det hele op og smuttede. Heldigvis så vidste de, hvor hans kæreste var indlagt henne. Så der kunne de finde alt udstyret senere på nettet. Har I før tænkt på, hvordan det er? Min roommate, ham jeg delte værelse med, han havde sådan et import-eksport-firma. Og han havde været indlagt så længe, så han havde måttet opgive sin adresse udenfor. Han siger, prøv lige at sende tilbud ud og bestille varer, og så skal du fortælle din adresse. Ja. Afdeling kuk. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kunne finde ud af, hvor syg jeg var. Fordi jeg cyklede op i min virksomhed, og troede, jeg kunne være direktør. Når vi har haft rundbordssamtaler om morgenen ude på cykel, så skulle jeg op og designe og stikke nogle retningslinjer ud, synes jeg. Samtidig med, når jeg kom tilbage, så sagde sygeplejerskerne, Per, vil du gerne have lidt styr på, hvor du var henne, så hvis du går og i slikbutikken, så skal du lige fortælle os inden og så fortælle, når du kommer tilbage igen. Fordi vi er sådan lidt, vi ved ikke, hvor ustabil du er. Min ekskone og jeg, vi havde ikke så godt sammen. Og det blev ikke bedre, at jeg blev rundtosset. Det blev hun lidt træt af. Så jeg, i min store klogskab, så købte jeg hende ud af virksomheden. Og hun fik så sommerhuset og en hel del penge og en lovning om, at hvis vi skulle skilles og sælge villaen, så skulle hun have en ekstra portion. Fordi så tænkte jeg, så er det mig, der er direktør, så er det mig, der bestemmer. Det var det så ikke, vel? Jeg er ikke rigtig på humør. Så tænkte jeg, så er det også lige meget, så fyrer jeg hende, så må hun gå derhjemme. Jeg er slet ikke på humør, når man kigger ind. Så det endte så også med, at vi gik fra hinanden. Mens til virksomheden, der havde jeg så i mit rundtossede klogskab ansat en bankrådgiver til at være administrerende direktør og udliciteret alt regnskabet til et verdensomspændende revisionsfirma til deres business service. For jeg tænkte, så var der styr på det. Og det sagde de også, der var, og de sagde, at det år der ville vi nok komme ud med en underskud på 100.000, men vi havde haft nogle rigtig gode år, så det skulle nok gå. Så kom min gamle revisor forbi, ham der havde passet os i ellers alle de andre år, og sagde, for gammel venskabs skyld, må jeg ikke lige kigge en gang på jeres regnskab? Det gjorde han så, og så siger han, jeg kan se ind på jeres regnskab, at I skal have langt over 1 million på lager. Over 1 million på lager, men når jeg kigger ud på regionerne, kan jeg se, at I har været rigtig dygtige til at sælge varerne ud. Så der er sgu ikke for ret mange penge på lager. Så havde de kloge mennesker, jeg havde ansat, de har glemt at kode anlægget til at trække varer ud af lagerne, når vi leverede. Så lige var det ikke 100.000, det var 1 million og 100.000. Og der gik det så op for mig, hvor rundtosset jeg var. Så jeg ringede til min advokat og spurgte, hvordan gør man lige det her? Og han sagde så til mig, du skal ikke tænke på ret meget, Per. Du må gerne tage din cykel. Og resten, det er historie. Bilen, det hele, det er væk. Og det var jo fantastisk at slippe for alt det ansvar. Selvom det ikke lige var planen, at det skulle være på den måde, at jeg slap for det ansvar. Og det var jo meget pinligt at skulle se i øjnene, hvor man gået konkurs, og det bøndte jo ikke lige på humøret. Men jeg cyklede rundt og sagde undskyld til de lokale leverandører og noget, hvis nogen kom til penge, så skulle jeg nok gøre noget ved det. Og det gjorde jeg heldigvis også, da jeg begyndte at tjene penge på at male, så kunne jeg betale dem igen. Det jeg skyldte dem, de lokale. De helt store, dem kunne jeg ikke rigtig gøre noget ved. Som på hospitalet, så som adspredelse, der var sådan noget terapi, halløj. Der sad pigerne mest og strikkede, og vi mænd, vi vidste ikke, hvad vi skulle lave i terapi. Det var lidt for femset, eller undskyld, i disse tider. Mig og en stor engros-slagtermester, men jeg ved ikke, hvor mange mennesker ansat, vi fandt ud af, at
Han havde fantomsmerter. Han fejlede ikke noget, sagde de, men han var sikker på, at han skulle dø. Så han var også indlagt. Vi sad så og flettede bordskåner af sådan noget tøjsnor. Men da jeg havde flettet 36, så var familien jo ikke ret meget større. Og så var det, at jeg fandt på at male. Jeg fandt ud af, at det gav ro i hovedet. Enten at sove eller at male. Og virkelig koncentrere sig om et eller andet. Så det var en super god terapi for mig. Så det var faktisk starten på det. Men når man er så syg, så tog man heller ikke se TV-avis. Det var en stor gyserfilm, jo, som kunne være med til at forstærke det, og man kunne heller ikke læse. Det var ligesom, at de der ledninger, de nåede stadig ikke sammen. På den psykiatrisk afdeling i Slagelse, så var de sikre på, at jeg havde en hashpsykose. Så de behandlede mig, som om jeg havde en hashpsykose. Og det gør man åbenbart med bedøvende medicin. Så jeg følte også, at jeg gik lidt rundt som sådan en zombie. Efterfølgende kan jeg godt forstå det, for nu jeg har læst bogen en af Jørgen Leth, eller jeg har lyttet til hans lydbog. Jeg kan ikke holde mig vågen til at læse en bog, men jeg kan høre bøger, når jeg kører bil. Og når han fortæller om hans symptomer på din hashpsykose, så minder det meget om dem, som jeg oplevede. Så nu kan jeg bedre forstå men jeg blev så træt af, at de ikke virkede. Så efter 3 måneder, der blev de trætte af at høre på mig, og jeg beklagede mig over, at det ikke virkede. Så de sagde, at vi må hellere få en second opinion. Så de sendte mig ind på Riget, til psykiatrisk afdeling på Rigshospitalet. Hvis ikke jeg var angst og bange, så blev det sgu da. De kan åbenbart ikke finde ud af på en almindelig psykiatrisk hospital, hvad jeg fejler. Men da jeg kom derind, så mødte jeg rimelig hurtigt en professor, der forsker i OCD, som sagde, at vi har sgu før haft nogen, som har spændt buen alt for hårdt i alt for mange år, som er blevet lige så rundtosset som dig. Og der har vi fundet ud af, at noget af det medicin, man kan bruge på nogle typer af OCD, det kan have en gavnlig effekt. Så jeg har tænkt mig at give dig en masse sertralin, lykkepiller. Jeg ved ikke, hvad man må kalde det i øjeblikket. Men i sertralin er der, eller lykkepiller, som består meget af sertralin, er der noget, som kan erstatte den serotonin, som man kan risikere at have mistet. Det er det signalstof, der sørger for, at hjernen fungerer rimeligt. Så hvis du får tilført en masse sertralin, så er der gode chancer for, at der går ro, at du får ro igen, og at dine signaler kommer til at virke igen. Og så siger han, du er en ordentlig Clifford. Der står, at man må maks få 200 mg på æsken her, men jeg synes, du skal have 300 mg. Så i løbet af 2-3 måneder, så bliver jeg trappet op og tjekket med blodprøver og alt muligt løbende, mens jeg boede på Riget. Og så begyndte der sgu at komme ro. Det var helt fantastisk, at mange af de vildeste tanker forsvandt. Så det blev sådan med cirka 100 konsultationer hos en lokal psykolog. Der blev det vejen tilbage til et rigtig godt liv. Jeg har taget den der store dosis i godt 20 år, og ikke haft nogen, udover at jeg sover meget til middag, der er åbenbart også sådan noget bedøvende. Og det er jo ingenting, men alligevel så er det noget af et projekt, at man skal huske det hver dag og tage ud og sætte nogle timer af, så for at hun kommer op. Bare det min psykolog sagde til mig, hun er en voksen kvinde, ikke? Det er sgu ikke dit ansvar mere som barn at skulle sørge for det. Og sige det til hende, der tabte jeg 20 kilo igen på mine skuldre, ikke? Og hun stod jo op alligevel jo. Men det synes hun bare var meget hyggeligt, at hun nærmest tvang mig til at møde op hver dag. Da jeg havde sundet mig lidt, og havde fået det godt, så så var jeg rigtig gode venner med ham, der startede Banegruppen. Vi kender den kæde der. Jo, det tror jeg var. Ja. Og så spurgte jeg ham, om han kunne have interesse i at overtage Hilo-navnet, fordi det var navnet på det gamle firma, og jeg måske kunne få en lille chance med at køre videre under dem. Og det synes både ham og sønnen var skide godt. Så jeg blev ansat til at drive Hilo videre under Banegruppen.
Desværre så skulle jeg så referere til en jysk direktør. Og ham og mig, det var ligesom en ildflue og en krudtugle i Tivoli, eller i Zoologisk Have. Det gik helt af helvede til. Når jeg sagde, at sådan skulle det se ud, så skulle han lave det op og omvendt. Og det var ham, der havde aktier i Bane Engros-afdelingen. Så det gik. Så efter 6 måneder, så måtte jeg sige tak for nu. Så lavede jeg en udstilling i en lokal tøjbutik. Der kom sgu nogen og købte det. På sådan en kulturnat. Så tænkte jeg havde godt malet lidt mere, for jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle få tiden til at gå med, eller hvad jeg skulle leve af, eller noget. Og jeg var nyskilt, og jeg skal lige huske at sige, med hensyn til det der job, jeg fik i den der gruppe, banegruppe, der vil jeg lige anbefale, at man foreslår dem, der skal ansætte en, at man selv laver ansættelseskontrakten. Det havde jeg meget glæde af. Fordi de tænkte, så sparer vi sgu da advokaten der. Men så kan man læse en hel masse på, at de skal sidde og pille af, i stedet for at jeg skulle have kæmpe for at putte det på. Så jeg fik en helt fantastisk kontrakt. Det var bare en lille trick. Jeg var så blevet skilt, og efter nogle tid, så flyttede min datter ind hos mig. Og jeg vidste ikke rigtig, hvordan jeg skulle tjene penge nu, men nu fandt jeg ud af, at folk ville gerne købe det, jeg malede. Så jeg begyndte at udstille på flere caféer og i kunstforeninger. Det er jo skønt i de store virksomheder, at de har en kunstforening, hvor de skal bruge en ny kunstner en gang i måneden, og det garanterer de tit og ofte at købe på mellem 4.000 og 8.000 for den månedens kunstner. Og jeg fandt ud af, at hvis jeg havde lavet 100 billeder, så kunne jeg betjene 4 kunstforeninger om måneden. Bum, bum, så er det lige før man kunne leve af det. Og så samtidig med, at jeg holdt omkostningen rimelig nede. For eksempel biler. En af mine venner, han er bilforhandler i Slagelse. Når han fik en bil ind, der skulle skrottes, så fik jeg lov at overtage den til skrotprisen. Og så kunne jeg køre i den ind til politiet, de tabte tålmodigheden. På den måde kan man jo holde ens kørselsudgifter på et meget fornuftigt niveau. Nej, det var det godt. Det er sjovt. Nu ved jeg ikke, om der er nogen kunstnere til stede, men så skal man jo huske, at kunstnere, de er nogle følsomme mennesker. Og det der med at sige, at det er noget lort, og det kan deres barnbarn også have gjort, ikke? Altså, den sviger jo. Der skal jo 100 til, der synes, det er helt fantastisk, det man laver, før man er tilbage i 0, ikke? Når der er en, der lige har sagt det. Men jeg blev selv overrasket her for nogle tid siden, hvor jeg sad og passede i et af mine gallerier. Så kommer der en nydelig mand ind og siger, hvad går det her ud på? Jamen, det forklarer jeg så, at det er jo, jeg maler nogle billeder, og det har jeg gjort i mange år efterhånden, og det går der nogenlunde. Så kigger han på mig og siger, så er der godt nok mange med dårlig smag, hva'? Det er helt vildt. Der er nogen, der synes, de har behov for det. Så rejste jeg mig op og bredte armen op på ryggen af ham og smed ham ud af galleriet. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg blev helt bagefter tænkt, hvad skete der lige der? Ja. Og han spurgte, at jeg ville slås, så ville han hænge en jernstang, så kunne vi slås om lidt. Jeg stod ham heldigvis ikke mere, men jeg tænkte sig at gå rundt og have behov for at sige sådan noget. Ja, det er helt sort. Jeg springer da ikke ud på gaden og siger, foran folk og siger, kæft, hvor er du grim, mand. Det er jo lidt svar til det jo. Det der med liv som kunstner, det er heller ikke altid bare lige. Der var på et tidspunkt, hvor der er en sød mand, der kom forbi og sagde, jeg maler i min fritid, hvorfor vil jeg gerne male og leve af det? Jamen, så anbefalede jeg ham at bare gå til den, fordi jeg tænker jo, at kunstnere, de er jo kollegaer. Vi er jo ikke sådan rigtig konkurrenter, fordi det den ene kan lide, så kan det være, at broren eller søsteren kan lide det om noget andet, og så der er plads til en masse forskellige. Så går der nogle tid, så kommer han forbi igen og siger, nu har jeg sgu gjort det, jeg har sat mit job op, så nu skal jeg leve af det her. Og jeg ønsker ham held og lykke, og så går han igen. Så går der noget tid, så kommer han forbi igen, og så siger jeg, nå, hvordan går det? Får du solgt noget? Ja, siger han, nu har jeg solgt min bil. Og det næste. Men jeg håber, at det går bedre nu.
noget af det, jeg har haft glæde af, det er det der med tilgivelse. At være lidt kæmpe en gang imellem. Jeg lejede Slagelse Godsbanegård og havde det skønneste galleri der i et meget utæt pakhus i en del år, men så kom krisen, og jeg tror sgu ikke rigtig blev ved med den store husleje. Men så heldigvis så blev jeg inviteret ind til Illum, i en båd lige ud til, eller hvad hedder den, stand, lige ud til Amager Torv. I gamle dage, der havde, eller ikke gamle, men inden de nye ejere, der hvert år til jul, så samlede man ind til enlige møder i København, lavede et eller andet med gørnhed, og det år havde de fundet på, at de ville bygge en mur af brosten. Så skulle de bare finde en, der gad sidde 6 uger og male den gratis, og prøve at sælge de sten. Det synes jeg var meget skægt. Så det sagde jeg ja til. Så tog man et foto af hele muren, og så fik folk et certifikat og pakket i sådan en fin æske, ligesom de hernede. Og så kostede sådan en sten så 1.200 kroner. Og det gik rigtig fornuftigt. Vi fik solgt den hele del, så vi fik tjent mange penge til enlige møder i København. Væggelsten, det var sådan noget i den stil der, ikke? Og så er det tilgivelse, i stedet for tilladelse, kommer ind i billedet, ikke? Fordi så til jul, så fjerder Illum resterne, og nu er det overstået. Og så står jeg og kigger på den der tomme plads og tænker, det er sgu da synd, at den skal stå tom der. Så jeg tog bare mine egne billeder og hængte op og blev siddende. Det er et stort sted. Der gik flere derinde, direktøren opdagede det. Men han kom forbi og spurgte, hvad jeg lige havde gang i. Så fik jeg heldigvis til at grine. Og så forklarede han, som det var, det er sgu da synd, det her sted står helt tomt jo. Så siger han, jamen vi ved faktisk ikke rigtig, hvad der skal være her lige nu. Der er flere, det var i parfumeafdelingen, der er flere brands, der har prøvet at have den placering uden det store held. Så måske du bare skal være nogle dage. Så kom de op fra den seriøse afdeling og sagde, at man kan jo ikke have nogen siden, der har en båd inde i Illum uden at have en kontrakt. Og nu har vi lige holdt møde, vi blev enige om, at nu er der kommet krise. Den stand her, den plejer at koste 100.000 om måneden, men vi er blevet enige om at tilbyde dig den for 40.000. Du skal ikke være så længe, så herregud, det går nok. Jeg var lige så pænt klædt på, så jeg siger, ligner jeg en, der kan skaffe 40.000 om måneden. Så fik jeg heldigvis hende til at læge en lille smule også. Så blev vi enige om 20.000. Det er den mest fornuftige huslejeforhandling, jeg har været ude i. Så jeg fik en kontrakt, hvor de kunne opsige mit lejemål med 14 dage. Så lavede jeg den lille butik der, og var der i 1,5 år. Inde i Illums parfumeafdeling. Noget med et maling, det lugter af brudt, så når jeg gik i gang med at sidde og male, så nu er kunstneren kommet. De stod ved at prøve at sælge Chanel No. 5. Men der fandt jeg også ud af, hvor meget goodwill det er i at give kage i kantinen og sådan noget. Det vil jeg bare lige anbefale. Til at begynde med, der var jeg bedøvet, da jeg malede af det der medicin. Efterfølgende synes jeg, det var bedst at male på en flaske, et eller andet, eller 2 måske. Men nu behøver jeg det ikke mere. Og nu gider jeg faktisk ikke rigtig lave noget, hvis jeg er småstegt. Men jeg tænker, at jeg har det lidt ligesom, jeg hørte en kvinde, som har boet på Christiania i mange år. Hun blev interviewet af en journalist, og så siger journalisten, nu kender jeg din fortid, hvor meget hash ryger du nu? Så siger han, jeg behøver sgu da ikke ryge noget, jeg kan bare tænke mig skævt. Jeg tænker, det er på net. Samme måde, og det er jo også skønt at slippe på tømmermændene. At jeg bruger et manuskript, det er lige så meget for ikke at få angstanfald og stress og alt muligt undervejs. Så jeg håber, I bærer over med mig. Når jeg maler, så prøver jeg at udtrykke, at med en masse forskellige grupper af mennesker, at hvis vi er ordentligt med hinanden her i verden, så skal det sgu nok gå alt sammen. Og så er der selvfølgelig altid de 2 små røde hjerter, for at symbolisere, at kærlighed er. Det slår det meste. Kontanter er også dejlige, og det giver et noget nemmere, mere bekvemmeligt liv, ikke? Men kærlighed,
efter nogle tid, eller mens jeg var ansat under Bane, der mødte jeg faktisk en skøn kvinde, som havde boet i en del år i Hamburg, og var Banes tyske sælger. Hun kørte rundt over hele Tyskland og passede den. Og der kan jeg lige tage sådan en lille hyggelig ting. Vi mødte hinanden på udstilling i Herning, og så skulle vi udstille sammen nede i Frankfurt, fordi nu var jeg en del af banegruppen. Og så blev vi lidt glade for hinanden, og så da messen sluttede, så skulle jeg jo være med til at pakke standen ned, som vi alle sammen var, og så skulle jeg flyve hjem dagen efter. Det er første gang, jeg har misset et fly. Men vi tog så lige ind på en café og sad og sludrede lidt, og ligesom vi synes, vi lige kom lidt i gang med at snakke, så kommer de og siger, nu kl. 22, vi lukker altså. Så må vi tilbage til det samme hotel. Og det endte med, at det tog 8 dage for mig at komme fra Frankfurt til. Og det var sgu da hyggeligt. Nå, det var et tidsspring. Eller, ja, det var det jo så til det ikke. Men det der med kærlighed, nu må jeg jo sikker på, at en kunstner, hvis vi nogensinde skulle flytte sammen, så ville en kunstner jo nok forlade Slagelse og tage til Hamburg. Men min datter bor i Slagelse, og hun havde udviklet en voldsom spiseforstyrrelse, så jeg skulle ingen steder. Så nu bor Tina i Slagelse og har gjort en hel del år. Det er bare det, med kærlighed kan lave om på mange ting. Jeg prøver at lave mine billeder positive og glade. Det der med at have lyst til at male meget depressivt, det overlader jeg til dem, som ikke vil overføre pengene på medicin og psykologer. Nej, det ved jeg ikke. Det var lidt hurtigt en fart. Ja, det der med, at det skal være positive og glade billeder, uanset hvad farver jeg er. Min hobby med at bo på hotel, det har ført til mange skønne kontakter. Blandt andet så var der en dansk-amerikaner, som tit og ofte også sad i baren og drak gin og tonic. Og da vi havde siddet der nogle aftener, efter fyraften, så blev vi enige om, at hun skulle være min agent i New York. Jeg havde aldrig været i New York før. Men nu har jeg faktisk udstillet over i en hel del år, en gang om året. Og så gin og tonic, det kan føre til mange ting, det vil jeg bare sige. Og her der var det for ligesom at fortælle lidt om, hvad er kunst? Og jeg har ikke opskriften på det. Og heldigvis kan vi alle sammen have en mening om, hvad kunst er. Men jeg fik ligesom en på opleveren der, så en af de gange, jeg var i New York og kom gående ned, jeg kan godt lide at bo på Soho Grand og gå rundt ned i Soho. Det er pille hyggeligt, synes jeg. Så kommer jeg gående forbi et galleri, der hedder The Broken Kilometer. Der står galleri, det skal jeg ind og se på. Bum. Der ligger sgu 1 kilometer i messingstænger, der bliver pudset jævnligt. På en af verdens dyreste adresser. Og der er de ligget siden 1967. Og de har ingen planer om at lave det om. Så stod jeg der og virrede lidt med hovedet og tænkte, hvad Sørensen er det? Så siger hun, jeg kan se, at du synes, det er interessant, så skal du næsten over se vores anden udstilling også. Det er 2 blok væk op på første sal. Den hedder The Earth Room. Nå, nej. Det er bare muljord. Er det ikke fedt, at kunst er så forskellig, alt efter hvad? Altså, og det gør det også meget nemmere, når man maler og tænker, at jeg ved, hvad folk synes. Så hvis de kan synes, det der kunst, så er det videre. Så tænker jeg så, næste dag tænker jeg, nu skal jeg så også se noget virkelig på Noma, det hedder MoMA, eller Noma, hvad hedder det? MoMA? MoMA. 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 Ja. Så troede jeg røg ind i en flyver, jo. Det er en fantastisk branche at være i. Så nogle tid efter var jeg til et velgørenhedsarrangement inde i et af de meget fine gallerier inde i Bredgade.
Der hang dem her til 100.000 stykker. Ja. Er det ikke fantastisk? Jo. Og i det andet rum, der hang dem der til os, det er 100 kilo. Ude hos Bo Bjergård, der skriver de dog trods alt, hvad farverne de har brugt. Trods alt. Det var meget sjovt. Der har jeg lige haft en meget hyggelig oplevelse før. Der var nogle søde mennesker, der skrev, at de skulle lave en film, om der var nogen, der havde et galleri, de kunne optage den i. Og så sagde jeg, hvis I kan bruge mine, så er I velkommen til at komme og lave noget film halløj. Det endte så med, at de fik lov at være inde hos Galleri Bo Bjergård. De søde rekvisitører, de syntes så godt om min kunst, så de syntes, hvordan jeg kunne tage et par billeder med ind til Galleri Bo Bjergård. Det bliver spændende det her. Jeg tænkte, det gør jeg sgu da. Så jeg mødte op med 2 store billeder og bar dem op i galleriet inde på Fisk, inde i, Kødby. Og de begyndte at filme, og alt var godt. Så opdager direktøren derinde, at mine billeder er med på en film fra hans galleri. Så gik han helt bananer og troede med at sagsøge dem herfra til evigheden. Så jeg bare smilede mine billeder ud igen, og de måtte optage helt forfra. Og jeg er faktisk færdig med at være skuespiller, vil jeg bare sige, fordi de var søde og lavede som om, at de syntes, jeg skulle spille en kunstkøber, som skulle sige en bestemt replik til den pige. Ja, det var også sjovt. Det var en langhåret mand i dametøj med fuldskæg. Og det var lidt svært at tage. Jeg skulle så sige noget specielt. Og så spurgte jeg hende, det kan jeg sgu ikke huske. Jamen så gå en tur og øve dig i det. Det kunne jeg stadig ikke huske. Så der blev min rolle ændret til, at jeg skulle ligne en kunstkøber, der stod og kiggede på billederne, og så gik. Men det tog 8 timer, inden vi fik den der i kassen. Så jeg er færdig med at være skuespiller. Og her er det bare lige interessant, man kan lave en skulptur. Og så elsker jeg det her, at dem, der har lavet de øverste billeder, de er ikke vil lave. Og de andre, de er virkelig studeret. Så jeg plejer gerne at sige, at jeg ikke hæmmet af nogen uddannelse. Nå, så var jeg tilbage på hotellet, og ude at spise med nogle søde mennesker. Så er der en kvinde, der siger, jeg arbejder inde i eksportrådet, hvorfor bruger du ikke os? Så siger jeg, siger jeg så. Hvordan det? Jo, hun siger, at vi laver sådan nogle pakker, hvor man køber 50 timer af vores tid for 1.000 kroner i timen, ude på et eller andet, hvor du kunne tænke dig, hvor vi er repræsenteret. Men kom ud i eksportrådet, så kan vi snakke om det. Så tog jeg det ud. Så siger hun, jamen, der er faktisk 3 steder i verden, hvor vi giver en hel masse rabat, fordi dem vil vi gerne have mere gang i. Så nævner hun så München og Hongkong og et tredje sted, jeg ikke kan huske. Og så siger hun, at herovre, der sidder min kollega faktisk, hun skal ud og være chef ude i Hongkong. Hvor i verden kunne du tænke dig? Jeg har aldrig været i Hongkong, så lad os tage en snak med hende. Ja. Så lige pludselig så stod jeg sgu i Hongkong. Og fordi de gav så meget rabat, så var det ikke 50.000, så var det kun 15.000. Og den danske ambassade, de undersøgte markedet med en lokal fyr, der gik rundt og kontaktede alle gallerier derude, og fik skrevet kontrakt med et galleri, der gerne ville arbejde sammen, og fik inviteret deres netværk i Hongkong, holdt åbningstalen for 15.000 kroner. Det vil jeg gerne anbefale. Og de lavede også kontrakt til Hong Kong Culture Magazine, som så skrev 8 sider om den store kanonkunstner, der nu kom til Hongkong. Og det bevirkede så, at det her, det er chefredaktøren på Hong Kong Magazine, og det er salgschefen. At de havde hørt om, at jeg synes, det var sjovt at male på tøjet, mens folk havde det på. Så på åbningen, så mødte de op i noget rimelig diskret tøj.
Og så satte de på, at det var deres pension, der var på plads. Jeg ved ikke, hvordan det er gået, men så fik vi så lukket en trainee fra ambassaden til os, der elsker at træne, til at smide tøj. Og det synes jeg, at de kinesiske piger i hvert fald var ganske underholdende. Så en anden ting, prissætningen på kunst. Hvad er kunst værd? Det er sgu svært. Mens jeg var i Hongkong, så skulle galleriet også udstille på Asian Fine Art i Hongkong Exhibition Center. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men på nabostanden, der var det her fine maleri, lavet af en fransk kunstnerinde. Det er 2 meter højt, og der er kun den ene streg. Det var et galleri fra Singapore, og jeg gik sådan og tog lidt mod til mig til at spørge, hvad det gik ud på. Men det fortæller så, at det er noget, som kineserne rigtig godt kan lide. Ikke mindst fordi det er en fransk kunstnerinde. Prisniveauet det passer rigtig godt til Hongkong, da det kun koster 800.000 danske kroner. Regn med, at det virkelig var godt. Og hende er underkøbet forholdsvis doven. Hun kører kun én gang med pensel. Samtidig laver hun også halvcirkler. Hun er virkelig respekteret. Med kunst der handler det åbenbart meget om, hvem der vælger at sige, det er kunst. Hvis det er rigtig autoriseret folk, som siger, at et hvidt lærred det er kunst, så er det fandme med kunst. Så må det godt koste 1 million, ikke? Det er fantastisk. Jeg elsker det fag her. Der var også på standen overfor, der var, jeg tog lige det billede for, at man kunne se, til 380.000 af hende, der laver prikker. Hun er også cookie-lovet. Jeg ved ikke, om I har set den der dokumentar. Hun bor på psykiatrisk afdeling, og hun er en af verdens dyreste kunstnere nu. Så bliver hun hentet af sine medhjælpere om formiddagen og taget over i atelieret, hvor de sidder og holder bøllerne. Så sidder hun og laver prikker og de andre ting. Så kører de en tilbage til psykiatrisk om aftenen, fordi der har hun det bedst. Og så må hun have en hel masse hjælpere, som hjælper hende med at udvikle konceptet yderligere. Blandt andet Louis Vuitton bruger den på tasker og til at udsmykke hele bygninger, og de har lavet voksmannekinger, hvor man virkelig tror, det er hende, der står og maler prikker på vinduet. Det er lavet så fint. Kender I de der 2 drenge, der kommer ind på Charlottenborg og går rundt og kigger på tingene, og så lige pludselig siger den ene til den anden, ej, vi måske hellere smutte tænke til, hvis nu de tror, det er os, der har lavet det her. Og det er fantastisk. Jeg var derinde på et tidspunkt, hvor sådan, så lå der 9 bunker sand med en glasplade stukket ned i. Men når bare det er det rigtige, der er valgt til, at det skal være kunst, så er det fint. En søndag eftermiddag havde et par kammerater med derinde, og vi kommer til en stor væg, hvor der hænger sådan et stykke spåndplade, hvor der er tæsket et par søm i og en skrue og et stykke af en raft og lidt maling. Så siger en af mine venner, han er møbelsnikker. Og kæft, jeg har 2 containere med det der, jeg har tænkt mig at brænde. Det skal jeg ikke nu. Ham jeg har også lavet en fantastisk karriere ud af kun bruge 2 eller 3 farver. Ja, det er så flot, det der. Der har jeg for eksempel set en dokumentar på Netflix, hvor der er en kinesisk ingeniør, der har fundet ud af, hvordan man laver blandt andet Mark Rothko hjemme i sin garage, og hvor hans veninde så foregiver at have arvet nogle kunstværker fra en onkel. Og det er sådan nogle værker, der aldrig er blevet registreret, men hun møder bare op for lige at høre, om det er noget værd. Så bliver de testet, og det er virkelig originaler. Så lige pludselig så er de jo $20 millioner værd. Sådan et lærer som ham, kineserne sidder og laver hjemme i garagen. Og han laver flere andre fra jeg ved ikke, om det er Picasso eller hvad han laver.
Indtil de så finder ud af, at det er fint det hele. Jeg lige læste i dag, der er blevet solgt et af ham til 800 millioner. Ja, Picasso? Eller ham der, Mark Rothko? Ja. Og i den der dokumentar, der ser man også, at direktøren for en af de største auktionshuse er så glad over, at nu har han lykkedes ham at få en Mark Rothko, indtil han finder ud af, at det er svindel jo ikke, men han har de bedste rådgivere også jo, og de kan heller ikke finde ud af det. Der er også en anden dokumentar om et tysk ægtepar, hvor manden har lært at lave alle de store mestre, fordi hans far var sådan en, der reparerede malerier. Og de har igennem rigtig mange år, bor det fedeste hus i Tyskland, har et slot i Sydfrankrig, og de overvejer at købe et palads i Venedig. Da han så bliver doven og kommer til at bruge en hvid malingstype, som ikke fandtes på det tidspunkt, som kunstneren levede. Og sådan nogle kunstværker bliver jo tjekket med mikroskop og ting og sager, så ryger det sgu i spillet. Og heldigvis i Tyskland, der er man så laissez-faire, så de skal bare overnatte. Han og konen, de overnatter i hver sit fængsel, og så må de tage over i atelieret og male om dagen. Men ja, han maler ikke sådan nogen mere, siger han. Så spørger de ham, nå, hvor mange falsknerier har du lavet? Så siger han, jamen jeg er blevet taget i 4. Så ingen ved, hvor mange der findes derude, og ingen ved, hvor mange kopier, der hænger på museer og ting og sager. Det er også ikke samtidig nogen, der siger til mig, du maler alt for meget til, at det kan holde værdien. Så uden sammenligning med den unge mand der i øvrigt, så er han svær at komme op på siden af. De siger, at han malede gerne et om formiddagen og et andet om eftermiddagen, og han skrev bagpå dem alle sammen, hvornår på dagen og hvad dagen han malet dem. Det var helt vildt. Og alligevel så holder han prisen nogenlunde, har jeg hørt. Nu kommer vi over i tilgivelse igen. Vores kære dronning Margrethe, hun kom til byen, og der var et par virksomheder, der spurgte, om jeg kunne lave en skulptur, de kunne overrække hende. Det ville jeg jo meget gerne. Så jeg gik i gang med at lave Slagelses 1000-årige historie. Det synes jeg var passende. Og det synes de også. Så på dagen, da dagen nærmer sig, så spørger jeg vil skide gerne have sådan et foto jo. Så spørger jeg, om ikke det er muligt, at jeg kan bare sige hej til dem, når nu hun skal have skulpturen. Det siger de, det er helt umuligt, fordi der er så stramt program. Og det kan jeg også godt se, det er helt vildt, så meget hun altid har nået i løbet af en dag fra kl. 8 til 22, der er hun bare på hele tiden. Så hører det heldigvis, at medarbejderne på den virksomhed, de må gerne være der i det der lokale og høre. Så tænkte jeg, så stiller jeg sgu lige op sammen med dem. Og da de begynder at tale om skulpturen, så hej. Så fik jeg en lille snak med hende og et billede. Den endte med sig sådan derude. Der ville virksomheden, de ville så bare gerne være veninder med hende. Så hun fik egentlig kun den her med hjem. Og så beholdt virksomheden den der, og den anden virksomhed beholdt den der, og den tredje, der står over på mesteren. Det var lidt synd, synes jeg. Men det var den, der bestemte jo. Bronze, eller hvad? Ja, det var skide sjovt at lave. Det er forholdsvis bare sådan noget bronze, når man skal have det til at løbe. Ja, det er lidt små varmt. Og det var også, mens Frederik stadigvæk var på toppen. Det var hyggeligt at få en lille snak med ham om hans bronzeskulptur. Han laver det på en helt anden måde. Henrik. Og Frederik på Henrik. Ja, whatever. Ja, Henrik, ja. Det var hyggeligt nok. Det er nogle søde mennesker. Må jeg lov at prale lidt mere over, hvor royal jeg ellers har været? Håber I holder ud? Ja, det var godt. Det var godt. Frederik han blev udnævnt til årets fjernvarme værker. Der var et reklamebureau, der havde fundet ud af, at det skulle være sexet at bruge fjernvarme. Og palæet blev renoveret, så de fik lov af ham til at modtage. Der vil jeg bare lige sige, at hvor meget magt sådan en administrationssekretær hun har, det er helt vildt. Man skal sørge for at holde sig gode venner med hende. Og den dag, der ville hun med, så jeg kom ikke med derind.
Ellers hvis man er ude af en stor virksomhed og skal sælge noget til virksomheden, og direktøren siger, jamen jeg skal lige tænke over det til i morgen, så er det fordi, han skal spørge administrationssekretæren eller sin kone, når det handler om kunst. Så hvis ikke man er gode venner med dem, så kan man bare glemme det. Her var jeg nede på børneepilepsihospitalet i Dialog. De spurgte, om jeg kunne tænke mig at lave en udstilling sammen med børnene, som de kunne præsentere for deres projekter, når hun kom. Hun er skidesød. Så lige det sidste royale. Min agent fra New York og Istanbul, hun laver også udstillinger med den rare mand. Kender I ham? Prins Nicholas af Danmark og Grækenland. Han laver dem her, hvor han manipulerer himlen over Grækenland og rejser rundt og laver nogle udstillinger hister her. Det var det, jeg lærte at drikke Skinny Bitch. Og de er gode. Fordi han skal sørge mig ikke tage på, siger han. Det er vodka og dansk, mand. Ja. Ja, det kan også noget. Han var også sjov at være i byen, men så fortæller han, altså i gamle dage, når Frederik og mig, vi turede rundt i New York, og hvor ellers vi har været rundt. Så når jeg skulle hjem fra min spritnye veninde der ude på morgenen, så sagde jeg bare, at jeg hed Paulus. Men det må jeg holde op med, da min bror blev gift. Det er nogle banditter, var det? Ja, der har jeg lige haft fingrene i stikkontakten. Hun har også haft et meget spændende liv. Har I læst hendes bøger? Nej. Min mand vidste altid, hvor min elsker og jeg var henne. Det var ikke kedeligt. Den måde, jeg arbejder på, det... Og jeg ved ikke, hvordan jeg kom frem til det, men det kaster mig bare ud i ting og sager, og så skal det nok gå. Det kom jeg også til at gøre her, hvor der var en direktør, hvis kone havde købt noget af min kunst, så har vi allerede godt i gang, ikke? Som skulle, som byggede et kæmpe kontorhus ude i Klostrup, som siger, at vi har en væg, der går ned fra receptionen til og med 4. sal, der kunne vi godt tænke os at få et stort kunstværk på. Ja, men det er da lige mig. Det er da lige mig. Så var jeg til møde, og så er der en ingeniør med, og så siger ingeniøren, hvad er det, vi køber? Så siger jeg, det ved jeg da ikke. Jeg har ikke mere end det endnu. Nej. Tager vi senere. Så siger han, så smutter jeg. Og så blev jeg bare enig med dem, der turde blive tilbage, at jeg skulle nok bruge den mørkerøde og den sorte, som var i deres logo. Og så havde jeg tænkt mig at male indtil de var glade. Og hvor lang tid tog det? Jeg var nødt til at bruge 3 måneder, synes jeg, til den pris. Ja. Per, hvor starter du henne? Op i øverste, maleri. Er det en klat i midten? Ja. op i øverste højre hjørne. Ja. Og så aner jeg ikke, hvad det bliver til. Nej. Overhovedet ikke. På 3 måneder? Er du ikke drukket lidt vin der, eller? Nej, jeg skulle køre hjem, jo. Okay. Men, Det var over 3 måneder, du kunne da godt få noget vin. jo, og jeg havde min gamle lægestol med, så blev sat sådan på repoen, så jeg kunne, fordi jeg skulle jo også simulere at være en rigtig kunstner. Så kunne jeg sidde og få en lille lur derude, og ellers gå over hos Giovanni, over i kantinen og få noget frokost. Indimellem kørte jeg også bare hjem, uden at lave noget. For jeg tænker, det gør en rigtig kunstner. I dag jeg kan ikke i dag. Jeg havde faktisk sprøjteskræk. Og så står man der 14 meter op, kun med et vandrør bag rumpetten. Men det hjalp noget, når man kigger på ordrekraften. Det gik det faktisk over i det. Så gik det meget bedre. Ja. Ej, hvor er det godt. Og det er så det der. Og Pandora, de har haft hovedsæde i den bygning i nogle år. Og efterfølgende så Verasjur, som er derude nu. Og billedet, det er der sgu stadigvæk. Jeg var der en og hilser på den gang, og får en lille snak. Så du går i gang uden at vide, hvad du skal lave, og så starter du bare, og så kommer det til dig? Jamen det eneste, jeg har tænkt mig, det var den der.
Ja. Sådan et bladformet-agtigt. Resten, det aner jeg ikke. Hvor du tog hjertet. De hister her. Okay. Jo, jeg har lavet flere, hvor der er 2 mennesker og hjerter. Og jeg aner virkelig ikke, hvad jeg ville male dag for dag. Det var bare... Ja. Og det er en skøn måde at arbejde på. Og være helt fri. Ja, der var heller ikke de store forventninger til, hvordan det skulle se ud. Undskyld. Ja, der var heller ikke de store forventninger til, at det skulle se ud, hvordan det skulle se ud. Det er jo ikke enig jo. Nej, det er Og slet ikke mig. Ej, hvor er det flot. Og de sagde til mig, at vi kan jo godt lide at få rabat. Kan du ikke give os 10%? Jo, bare jeg får et job. Jeg har også lavet det for det halve, jo. Ja. Men det endte faktisk med, at de gav mig det fulde beløb, fordi de var glade og tilfredse. Det er fedt at have sådan nogle kunder. Ja, det er super flot. Så det er sgu skægt. En af fordelene ved at have haft så mange fødselsdage, som jeg har nu, det er jo også, at man får taget sig sammen til sig. Så da Remy han spurgte, om jeg kunne tænke mig at lave en udstilling inde på hans natklub, så tænkte jeg, hvis han finder ud af, hvor gammel jeg er, så er det ikke sikkert. Så ja, det kan jeg godt. Så vi lavede en, og vi blev kørt ud fra State, hvor der var førfest. Deres koncept på det tidspunkt, det var jo, at man inviterer en 20-30 smukke unge kvinder, drikker med småvæsene ude i en lejlighed ude på State. Så kører vi hele banden ind i en bus, da klokken bliver 23, så er festen i gang, så kommer mændene og kører sprut. Det fungerer jo bare. Så, og de var også søde og udstyre mig med et bord. Man køber et bord sådan et sted, med en hel masse flasker, vodka, der kan lyse selv, og champagne, og jeg ved ikke hvad. Jeg har aldrig haft så mange kammerater, eller veninder faktisk, som den aften der var nogen, der sad på ryglænene, de var alle vejen. Så længe der var noget i flaskerne. Så lige på stedet gjorde ryddet, da der ikke var noget mere tilbage at drikke. Men det vidste man jo egentlig godt, men jeg tænkte, der er ikke grund til at købe mere. Fordi det er jo sådan verden ser ud, ikke? En anden ting, der har været sjovt, det var Joe. Han arrangerer fester under modmessen. Vi skal lave et modeshow, siger han. Signe Mørkeberg, hun skal, hendes fotos, de skal på nogle t-shirt-kjoler, så skal du udsmykke dem. Det skal jeg da. På et tidspunkt, der havde jeg forstået mig til et galleri inde på St. Petri. Inde på stuen. Første sal. Lobbyen, ja. Jamen, så på første sal, der havde de jo sådan, det meste af første sal brugte de bare til lager på møbler. Og så var jeg rigtig gode venner med direktøren på det tidspunkt. Og jeg sagde, der kunne da godt være lidt billeder af noget inde mellem alle de sofaer og noget. Jeg skal nok flytte lidt rundt på det, så det ser hyggeligt ud. Det gør du bare. Så der havde jeg galleri derinde i en periode. Det var faktisk skide godt. Så kunne man mødes ned i lobbyen med folk, der måske går i baren eller et eller andet, og så gå derop. Så der sad jeg op på lageret deroppe og malte t-shirt-kjoler. Der er sådan lidt Karl Lagerfeld over det. Der fandt jeg også ud af, at hvis man handler med fulde norske kvinder, så skal de altså køre dankortet igennem samme aften. Fordi vi var helt enige om, at efter bare lukkede på St. Petri, gik vi derind indtil mig, og jeg havde en lille beholdning og lidt. Og de var helt sikre på, at de skulle have de kæmpe store billeder sendt til Norge. Lige indtil det blev ædru dagen efter. Så det er vigtigt at få kørt den igen. Det er også sjovt at udsmykke nogle andre store ting. Der var nogle søde mennesker, der ville prøve at lave en tjekket café ude inde på Vesterbro Torv. Det lykkedes så ikke rigtigt. Så nu er det med over, der er Frankies Pizza. Men sådan er det jo. Jeg havde fået mine penge. Det vil sige, halvdelen, det var mad. Dem er der også noget at spise og drikke. Der må godt lave barteraftaler, må man det? Jo, det må man. Nej, så tog sådan lidt at lave sådan lidt. Jeg begyndte jo at male, da jeg var udskrevet med stress og alt muligt. Så jeg gider ikke vide, hvor lang tid nogle ting tager mere.
Og det kunne være, de hyrer dig til at lave det der, det skal være færdigt. Nå, det tog en meget afslag. Så du kan bare sidde en halv væg. Ja. Ja. Så når jeg maler, så maler jeg bare, og man kan godt male rigtig mange timer og lave noget frygteligt lort, og man kan med kortere tid og lave noget, der virker. Så der er ikke noget fornuft i det. Jeg maler bare til jeg er glad, uden at se på uret. Er der nogle dage, du slet ikke kan male? Men der er mange dage, jeg ikke får lavet en skid. Ja. Eller jeg laver alt det andet administrative, eller henter mit barnbarn i vuggestuen, eller går tur med hunden, eller... Det er det mest fantastiske liv, jo. Ja. Det er sjældent, man behøver at sætte væk på det. Ja, det er. Og jeg maler, når jeg er i humør til det, eller der er nogen, der forventer, at de gerne vil have et billede, så prøver jeg at se, om det kan lade sig gøre. Men mange kunstnere har jo sådan, de vågner pludselig om natten og har lyst. Ja, det gjorde jeg for et par dage siden. Ja. Der synes jeg ikke, jeg kunne sove der ved 2-tiden, så gik jeg bare ned og malede, jo. Ja. I kan også binde blomster med. Ja, I kan da også binde blomster midt om natten. Ja. Det er da det. Ja. Der er jo ikke noget til hinder for det. Nej. Det er bare det er bare godt til lys. Det er bare ned i kælderen og bygge nogle blomster. Jamen, det er også for at sige, at jeg kom til at købe en ekstra ejendom, hvor der, hvor jeg er atelier, der er kæmpe, det er glastag, sådan et stort skråtag. Ej, noget fedt lys og mal i. Jeg er sgu ligeglad, det er mest magt, når jeg maler. Ja, det var inde hos Nykredit, hvor jeg var heldig og inde på Kalvebod Brygge og få lov at udsmykke, samtidig med, at folk var på job. Så synes jeg, det var hyggeligt at få det til at hænge sammen med, hvis nogen der hang i et rødt billede herovre, og en anden farve billede herovre i den del, og så få det til at spille sammen. Jeg ved ikke, hvordan det gik til, jeg kom til at komme i gang med at male hjerter, men det er faktisk meget hyggeligt. På et tidspunkt synes jeg, det var lidt småfimse om ham der på 2 meter og 120 kilo, der malede hjerter. Men nu har jeg ligesom taget det på mig, at det er kærlighedsspillet, jeg laver. Her er der virksomhed, der også gerne vil signalere, at de har hjertet med. Det bliver jo næsten sådan helt anti-warholsk. Det er meget sjovt, alle der ikke lige kender dit navn eller et eller andet, siger, er det ham med hjerterne? Ja, det er da god nok. Det kender ja. Så nu har jeg taget det til mig. Her der var også en kantine, hvor det handlede om, at de var søde at sige, at de gerne ville have min kunst, men de ville gerne have, at det skulle hænge sammen med de billeder, der var i forvejen i vasken inde. Og så jeg lytter gerne bare, at jeg får lov at male den måde, jeg kunne tænke, at jeg maler på. Her er det et hotel, der reklamerer med Colorful Meeting. Der spurgte om ikke. Og det fik et helt andet udtryk, uden jeg ved hvorfor. For det kunne lige skal være lidt, det blev ligesom, eller det røde, men det endte bare med sig sådan noget. Hvor stor er den her? Det er et stykke. Er det 5 meter bredt eller sådan noget? Og 3 meter højt. Og så lykkedes det at gøre min mor stolt. Bum, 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 bum. Så fandt vi også et væg ude i lobbyen, hvor jeg så tog farverne fra møblerne og puttede op i. De var ikke meget for at skulle bruge penge på det der, men de ville meget gerne have det. Så blev vi enige om, at det var nok 100 hotelovernatninger. Til fælles glæde. Og med en lille enkelt barn. Her vil jeg bare lige sige, at det er super godt at have et godt netværk. En af mine venner, han var chef for Gardehusarne på det tidspunkt. Så spørger jeg, om ikke han kan kaste lidt glans over afsløringen af en lille skulptur. Vi har lavet lab til loftet, vi kan sgu ikke få nogen heste ind der, men jeg kan sende 6 trompeter. Det kan der også noget, ikke? Og så lukker mesteren til at trække klædet af. Der var nogen, der syntes, at det var lige at skyde gråsbord med. Det synes jeg var så sjovt at få lov at lave ballade på. Så da de spurgte,
vi var 10 kunstnere og designere, de spurgte. Så spørger de, kunne du tænke dig at lave det, og hvad skal der for det? Og jeg tænkte, jeg vil da ikke risikere, at de siger, at det er for dyrt, det skal du ikke. Så I kan give mig, hvad I vil. Så jeg fik 1 års forbrug af topprodukter. Det var det, jeg lavede grundlaget for. Det er en kæmpe med i siden. Man spiser det på 3 måneder. Det var det samme med, da Sony spurgte, om jeg ville lave den der mini-CD fra Niels Henning Ørsted Pedersen. Den ville jeg da bare gerne lave. Så der fik jeg heldigvis ikke noget slik. Der fik jeg bare CD'er. Stefan, du har de samme. Her er det bare lige for lige at igen slå fast, hvad gin og tonic de kan. Ja. Der var jeg igen ude. Og så kommer jeg til at tale med kommunikationschefen for Royal Copenhagen. Og vi bliver da enige om ude på aftenen, at vi skal da udstille sammen. Fordi jeg får lov at udstille over på Petri i lobbyen. Og de skal jo faktisk snart præsentere deres nye stel, der hedder Plastic. Så hun gik hjem, da hun blev ædru, og fik baglandet med. Så jeg kunne male nogle billeder i platin, som spillede op til deres. Og der fandt jeg ud af, hvordan man markedsfører på den måde, de gør det. Det er, at man inviterer influencer. Ikke folk, der er influencer, men hvad hedder de der? Ja. Og journalister og ting og sager, så forkæler man dem, så det står ude i en trut. Den eftermiddag, det koster Royal Copenhagen 80.000 i drikkevarer og kager og alt. For de siger, så ved det, så går de hjem og skriver mig, for de vil gerne invitere os næste gang også. Her var det bare lige for, at man skal passe på, hvor man parkerer. Jeg maler på alt. Det er faktisk på sådan en taxafilm, som man kan trække af og klistre det op på væggen, eller hvad man vil i stedet for. Men sjovt var det var faktisk på en livsstilsmæssigt, hvor jeg så lå og male på den der på knæ, og havde lavet en udstilling rundt omkring. Så kom folk så og sagde, det billede derovre vil jeg gerne købe. Det virker på en anden måde, når man bare sidder og arbejder. Her har vi en lille gåde. Kan I kende den dame, der dukkede op til en åbning i New York? Hun er skuespiller. Hende, der er død. Jeg ved ikke, om hun er død. Der har hun taget på, ikke? Altså sådan en hun Jo, lidt. Hun spillede sammen med Michael Douglas i Her går den vilde skattejagt. Ja, Kathleen Turner. Ja. Hun var super sød, og vi blev enige om, at jeg må godt sende billedet til Billedbladet og skrive, at nu havde hun endelig fået mit hjerte hjemme i hendes entré, når hun kom hjem sent om aftenen. Og det var Billedbladet sød at tro på os der. Det er det bare et minde fra Hongkong. Med plateausko og hat og det hele. Skulle vi kende hende også? Nå, jo, måske. Det er jo Ja. Og det er også sket med Kina. Jeg har lige været i Helsinki. Det vil sige, at det var 2 timer uden for Helsinki. For at holde foredrag om min kunst, skandinavisk design, og om kunst kan hele, for en flok kinesere, der var fløjet til Finland, for at høre om mulighederne for at emigrere til Europa. Er verden ikke fantastisk? Men og hende, som står for det er en af mine gamle kunder, som tidligere importerede mink fra Danmark til Kinesien. Men den business er jo ligesom ikke. Den findes ikke mere, vel? Så nu vil hun leve af at få kinesere til at emigrere til Europa. Hvad fanden griner jeg for? Det var ret sjovt. Vi laver selv sådan nogle ord, der ikke findes. Altså, Ja. Jamen, og fordi
fordi fødselstallet er faldende i Finland, så er det meget nemt at emigrere fra Kinesien til Finland. Så hvis I kender nogen, der gerne vil flytte til Europa, så er der gode chancer i Finland. Jeg tog så hjem en dag før tid, fordi halvdelen af dem, de kunne ikke andet end kinesisk. Så efter 4 aften, så sad de jo bare til kinesisk. Det blev lidt trist. Ja, det kan blive og så både sådan et meget... Fordi jeg tænkte, nu skal jeg til Finland, så skal vi sgu have noget vodka. Der var ikke en dråbe alkohol nogen steder. Så tog jeg hjem igen. Her er der også nogle søde mennesker, jeg får kommet til at møde. De er så søde, når de bare slår mig ind. De er så søde, den alder der, ikke? Hende der, hun er da også noget af det sødeste. Hun kunne ikke komme der, hvor hun skulle udnævnes, men så fik vi lov at komme op til Farven, dagen inden hun skulle spille en stor turnering deroppe. Der løb hun rundt og spillede med Old Boys og grinede, når hun ikke ramte bolden. Det var helt hyggeligt. Ham her, han er skide god til at lave mad. Han er ikke så stærk. Han kunne ikke bære bronzeskulpturen selv. Ja. Og der bliver også bare lige for hyggens skyld. Jeg tjekker ind på hotellet, og så bare sådan en lille... Når man bor på hotel jævnligt, så kan det lige blive noget helt andet, man lige har planlagt. Jeg tjekker ind, så siger ham, der står i receptionen, ej, det var godt, du kom, jeg ved, du godt kan lide at hygge dig. Der sidder ægtepar over i barn, de er lige fløjet ind fra USA. De flyver rundt i verden og spiser på de bedste steder. 3 ægtepar. De 2 ægteparne er ikke nået til København, hvor de har bestilt bord på Noma og købt og betalt for 6 mennesker. Kunne du hjælpe med at underholde dem? Så sammen med 3 piger på receptionen, så sad jeg ude på Noma 40 minutter senere. Jeg har aldrig oplevet, at piger blev klar så hurtigt. Så havde vi en rigtig god, hyggelig aften, og jeg har stadigvæk kontakt til dem. Noget andet, som jeg finder givende og dejligt, det er også, at man kan forære nogle ting væk. Her er det på kræftafdelingen i Herlev, hvor jeg har sendt, hvor jeg har leveret en del ting gratis, og hvor jeg indimellem får besked fra folk, der sidder og siger, det er sgu, vi er ikke gærne med at være, men så kunne vi da sidde og fordybe os lidt i det, du har malet. Her er det Børnecancerfonden op på Helsingør Strand, hvad hedder det? Marienlyst, ja. De holder jo sådan med børnehedsaften, hvor der så er gallermiddag, og når så folk er tilpas fulde, så laver man en auktion, og det handler om at have sine ting på så sent som muligt, så der er nogen, der skal sidde og vise sig og overbyde ham, der er lige så fuldt det herovre, så vi kan lave en masse penge til Børnecancerfonden. Her, jeg blev rodet i noget ballet også, hvor de sælger nogle billeder til. Jeg vidste slet ikke, at det kunne være så interessant at se ballet. Og de 2 kvinder der arrangerer det, der kommer jeg til at indrømme, at jeg tog lige en lille lur i anden akt. Så siger hun, det gjorde vores far også altid, det er så hyggeligt. Så det må man godt. Man kan også godt risikere, at det giver det at møde op til, så er man nær blevet kendt i et øjeblik. Så vil jeg bare runde af med at sige mange tak for jeres tålmodighed. Og hvis man kunne sige alt med ord, var der jo ingen grund til at smage maling på. Mange tak. Hvis I har noget, I kunne tænke jer uddybende om Kinesien eller andet. Ja. Jeg tænker, jeg tror det var sådan små 20 år siden, jeg ser nogle af dine værker første gang.
Altså, du er sådan meget tro mod, altså man kan i hvert fald, altså fra den gang og til nu, man kan bare se det der. Altså, Ja. det er dine værker. Ja. Altså, har du lavet sådan nogle, altså er der nogle flere farver på nu, eller? Jeg synes, det var meget guld måske dengang. Jeg klodser bare rundt. Ja. Og samtidig prøver jeg at male nogle billeder uden guld og sølv. Men det lykkes sjældent. Du blander sådan lidt, og så lidt farver. Ja. Og så eksperimenterer jeg lidt med nogle andre måder at male på. Men det, jeg er også så kommercielt, så jeg vil også gerne have råd til et godt liv. Så når det er dem, der tæller flest af, så laver jeg sgu lige et til. Samtidig med, at jeg hygger mig med at lave det, og ikke planlægge det vilde. Men ja, det er sådan klassisk. Du blander lidt, sådan, ja. Ja. Hvordan finder du på pludselig at lave sten oven på hinanden? Hvordan kom det pludselig? Nå, men det var faktisk det, jeg inden for Idom, jo. Nå, okay. Med stenene. Ja. Så jeg skrev nemlig til dig, om de kunne stå udenfor. Kan du huske det? Ja. Ja. Så skal de måske have noget et eller andet vildt, jeg ved det ikke. Også de der. Ja. Ja. Om det, Ja. Har du gået med i dag af dem? ja, ja. Nå. Ja. Vi har legnet det hele op til jer. Ja. Og nu ikke på de helt små ting, men ellers så har I mulighed for at gøre en kanonhandel i dag jo. Fordi detailhandel, det går ikke for stærkt lige nu, vel? Nej, det gør det ikke. Jeg ved ikke, hvordan, det kan I også mærke. Ej, vi har meget begravelse nu. Okay. Vi er jo jævnligt i Hellerup, det Ja, men det er jo ikke det. Men det er ikke det, de dør af forhåbentlig. Nej, der er mange ældre. Vi har meget begravelse i vores træk. Ja. Måske man skulle... Hvad siger du, Nancy? Skal vi til at lave nogle begravelsesornamenter? Ja, giver jeg selv fra. Ja. Men to Ej, hjerter, det det er er meget meget sjovt. sjovt. Kunne man godt lave Ja, man kan sætte det på. Jamen, jeg har jo Bom, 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 bom. bum, bum, bum. Ja.